Ja, mere eller mindre. Vi har haft vores tid til at gøre os klar og få de sidste ting indspillet. Så jeg er i hvert fald klar. Nå, det bliver ikke noget problem. Mig og Jeppe har spillet sammen i mange kampe her i opstarten, og vi kender hinanden godt efterhånden. Så det bliver ikke noget problem at skulle spille med Jeppe i stedet for Mads. Det er jo første kamp. Den vil altid være præget af lidt nerver, og alle hold skal lige i gang. Det gælder om at komme hurtigst ud af det, og så er jeg sikker på, at vi nok får en god kamp. Ja, det tror jeg. Holdet er klar. Jeg er klar. Vi har trænet rigtig godt. Så vi skal bare ud og levere det, vi ved, vi kan. Så er jeg sikker på, at vi nok skal få noget med fra farm. Jamen, jeg håber, at vi kan blive, hvor vi er. Spille med, hvor det er sjovt. Når man først tager på det, så er det sgu ikke så sjovt at ligge i den anden ende. Så jeg satser på, at vi kan hænge på i toppen og bygge videre på vores gode spil. Så vi træner hårdt i halvanden måneds tid nu, og har lige været afsted på en træningslejr. Så folk er ved at være klar fysisk og mentalt, og folk er ved at være klar til at skulle spille om point igen. Så det bliver dejligt at komme i gang igen. Ja, helt sikkert. Det bliver en kamp, hvor vi vil prøve at dominere, og som alle andre kampe tror vi på, at vi kan vinde. Så vi går selvfølgelig efter at få 3 point, så de kan godt glæde sig.